Alright, så ringer jeg, så spiller vi igen. Han hører bare ikke en skide. Hvad? Du hører bare ikke en skide, som I siger. Okay, jeg har... Nu begynder vi på at bygge over etagen. Den dag, jeg dør. Fedest. Yeah, nu skal vi bygge den. Kom, vi skal bygge etagen, nu sagde Benjamin. Sagde Benjamin det? Han sagde, den dag han dør, og det er nu. Det var ikke Benjamin, der sagde det. Sagde noget. Nej, undskyld, Christoffer. Ham, der er Christoffer, altså der. Jamen, jeg kommer til at bytte rundt på navnene. Og det er træls. Christoffer, nu... Fuck, jeg fik et chok. Christoffer? Ja? Vi spørger lige om noget. Har du taget stoffer? Siden du har kun dengang jeg var 23, men okay. Fuck, hvor mange år er det nu? 94? Nej! Hvad sagde jeg? Jeg er 93! Nåååååå! Jeg er 100. Nå, jeg troede, du var 23,5. Nej. Det er der mange, der tror. Men grund af, jeg har sådan en dejlig spændstig hud. Spændstig. B, C, D, E, N. Nej. Det må ikke ske, det der. Ja, det må. Nej, det må ikke. Så går det bare helt spads, hvis jeg gør det. Emil, hvor mange edderkoppespænd har du? Det ved jeg da ikke. Gå ind i kisten, jeg smed nogen ind for nylig. Må jeg få nogen? Bare gå ind i kisten, fælleskisten, der smed jeg nogen ind for nylig. Åh, har vi 64 ben? Plus 3 op i din kiste. Du har 5 stykker. Jeg tager de 2 stykker bort, Emil. Der er en endermand nede på mobspawneren. Hvordan har I fået så mange bones lige pludselig? Jeg er samlet den ind. Hallo, Enderman. Jeg tror, jeg begynder at bygge noget cobblestone. La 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 la
Åh. Jeg fik et billede af det. Oh nej. Nu går det Benjamin sure. Jeg fik et billede. Ja, min mor. Så der mig lige om, at jeg skal pusse den her Endermans på ham, hvor vi kommer ind på vores server igen. Hvorfor skal du det? Jeg skal på ham. Ja, skal vi ikke ind på Christoffers server? Det vil jeg gerne. På det er jeg nu. Ja, men ikke på den måde. Den har jeg ikke opdateret endnu, og jeg har ikke lige fundet ud af, hvad jeg gør det. Seriøst, skal vi bare spille Skype og hele 24 timer i døgnet? Ja. Ja. Det næste, skal vi? Møj. Det er ikke møj. Jo, Skyblock, det er altså ikke lige det sjoveste. Okay, jeg kan godt finde en map, hvis du synes. Ja, tak. Ja, men vi kan også godt spille noget map. Det vil jeg gerne, i stedet for Skyblock, det har jeg spillet så jeg meget. Jeg laver mig en lille område her, hvor der ikke er beskyttelse. For jeg gider. Jungle Stream Adventure Map for Minecraft 1.3.run. Eller hvis jeg altså snart finder en map, eller et eller andet map, andre de ikke spiller, for eksempel, der er så mange, der spiller Skyblocks. Eller Skyblock hedder det jo. Der er aldrig nogen, der spiller 5 på map, er der? Så mange, vi synes. Det vil jeg gøre. Vi spiller 5 på map. Nej, 4. Jeg er 4 nu. Ja, men han synes, han gider ikke en skid. Nej, men skal vi ikke udskifte med en? Vi udskifter ham med... Klon 23. Hvad? Hvem har der? Vi udskifter ham med Captain Sparkles. Nej, hvem er Brian from Danmark? Brian from Danmark. Har I søgt under ham? Ja. Nej, men jeg kender ham godt. Jeg så hans seneste video her, lige inden jeg kom på. Prøv at se, nu gør vi det nu igen, vi reklamerer for andre. Lad nu være med det. Hvad? Ikke reklamere. Nej, du skal jo ikke lukke! Nå, okay. Luk.
Luk døren helt efter dig, Cecilie. Nå, gid jeg kunne komme ind på din server hen med min far. Men der har jeg ikke, hvad var det nu, det hedder? Hamachi? Hamachi. Eller som Christian siger det, Hamachi. Skal vi spille et puzzle eller adventure? Hvad er noget af det? Altså puzzle, det er, hvor vi skal løse en masse forskellige gåder. Altså, adventure. Jeg har altså en her, der hedder Jungle Stream Adventure. Den spiller vi. Yeah, you are exploring the jungle by studying the area of your shine light behind you. Kan vi ikke vente til i morgen med at spille det? Nej. Vi skal spille Spleefer! Ej, kan vi ikke vente til i morgen med det, for jeg skal op til min far i dag. Jo, men altså, vi plejer mig og Christoffer, så vi plejer mest at spille på sådan. Vi kan også finde en map, hvor vi fire spiller på. Men vi tre plejer godt nok at spille det. Hvad så, hvis man downloader et map, må man så beholde det for evigt? Ja. A Lost Item, eller Lost Island map, lyder det interessant? Vi skal have Mine from Denmark's map. Ja, yeah, Lost Island, det lyder sjovt. Det gør det godt nok, men kan vi ikke vente til i morgen? Der er styrer det ned, så det synes jeg, vi skal tage. Jamen, kan vi ikke vente til i morgen med det? Nej. Det hva? Kan vi. Christoffer, her om mindre end en time, så skulle vi to også spille med vores lille søster. Ja. Jeg kan så ikke se multiplayer-funktionen, men det kan da godt gå. Jeg vil bare lige sige, kan vi ikke vente til morgen med det, for jeg skal altså op til fredag. Jeg vil gerne have været med i den. Jamen, vi kan bare spille en anden sammen. Jamen, så tager jeg download den her til i morgen. Hvad skal vi spille nu? Nå, men vi ses! Ses. Sørg for at bygge et lille område her. Det er måske en god idé at sætte fakler. Sig mig, har vi ikke noget trækul? Ikke lyde som en, der går ikke i en. Du lyder som en, der har fået spat. I can see your future. In your future are that creeper. And it explode. And you say, oh no, the creeper explode. Wow, sing forudsigelse. En gang jeg havde forudset det. Nej. Oh, I fall. Der er lidt flere stik her, og det var meningen. No. Jeg ved faktisk ikke rigtig, hvad jeg skal bygge ellers med her. Jeg vil lige bygge det her område her. Hvem klarker et stort jord, hun klarker et stort område, hvor man kan begynde at plante noget græs og sådan til dyr. Jo, Christoffer er jo ligesom ødelagt det. Hvorfor har jeg? Fordi du har sat jord her. Ja, du skal ikke ødelægge det, for så falder det ned. Jamen, det er også det, jeg mente med det. Er du ødelagt det? You totally break it. Er du færdig med dit undergrundssted? Sådan da, ja. Hvor er du for... Nå.
Jeg skulle lige sige, hvor fanden har du fået de ord fra? Eller fanden har du fået de billeder fra? Det er ikke sådan, at man går igennem til døren, mand. Og jeg tænkte nok. Jeg havde forudset det der. Nej, faktisk så har jeg tænkt mig, at det skal være sådan, at jeg kan gå her fra mit hus og så rundt omkring til forskellige steder, hvor øen bliver, hvor skabet, hvis den bliver lidt større, så laver jeg sådan nogle små gange af sted, så bruger jeg det her træ, bruger noget træ, så ligger jeg det sådan, sådan nogle gange, hvis man kan sige sådan. Kan du så ikke fjerne det jord deroppe? Næh. Ja. Hvorfor? Hvis vi fjerner det hele, så har vi et problem. Hvorfor? Og hvis man fjerner alt jord, græs kan kun sprede sig fra et andet stykke, fra en blok, der allerede er græs på. Så er det derfor, der ikke vokser noget på mit. No. Whee! En pisse, Jus, jeg skal et eller andet sted, hvor jeg kan sætte den her sampen. Okay, vi kan ikke spille The Lost Island nu, så, Hvad skal vi så? Jeg har fundet en her. Jeg kan ikke lige læse, hvad den hedder, men... No. Men det ligner...